En mark har ikke nødvendigvis samme behov for plantebeskyttelsesmidler, handelsgødning og udsæd fra den ene ende til den anden. Jordens beskaffenhed og den måde marken har været behandlet på vil derfor påvirke behovet. Behandler man marken ens over det hele, risikerer man at overdosere nogle steder og underdosere andre steder. Dette er uheldigt ud fra både en økonomisk og en miljømæssig synsvinkel. Ved differentieret markstyring behandles markens delområder individuelt, så handelsgødning og kemikalier doseres så nøjagtigt som muligt efter afgrødernes behov. Hovedinformationskilden for den differentierede behandling af markens delområder er en meget nøjagtig udbytteregistrering. Til dette formål har elektronikvirksomheden Thousrtrup Overgaard sammen med dronningborg maskinfabrik udviklet Dania Vision Yield Mapping System, også kaldet DYMAS. Foldmeterens oplysninger vedrørende udbyttet kombineres løbende med oplysninger om mejetærskerens nøjagtige position. Positionsbestemmelse foregår automatisk ved hjælp af et navigationssystem baseret på GPS, Global Positioning System. Dette system består af en række satellitter, som kredser rundt om jorden i ca. 20.000 km afstand. Ved at pejle på 4 af disse satellitter er GPS-modtageren hele tiden i stand til, sammen med en jordbaseret referencestation, at bestemme mejetærskerens nøjagtige position. I mejetærskerens computer lagres der således hvert andet sekund oplysninger om markens udbytte og mejetærskerens position. Når dagens høstarbejde er overstået, overføres de mange indsamlede data fra datahukommelsen til et chipkort. På hvert chipkort er det muligt at opsamle data for op til 10 timers høst. Selve dataoverførselen til chipkortet sker på få sekunder. Chipkortet anvendes udelukkende til at transportere data fra mejetærskeren til kontorets PC. På kontoret indlæses chipkortets data nu på en diskette. Hvert punkt viser en position, hvor der er foretaget en udbytteregistrering på marken. Når alle data er læst ind, kan driftslederen ved nogle enkle kommandoer konstruere et markudbyttekort. Ved derefter at betragte kortet får driftslederen nu en klar dokumentation for udbyttevariationerne på den enkelte mark. Markudbyttekortets informationer sammenholdes derefter med analyser af jordbundsprøver. Disse giver driftslederen mulighed for at fremstille et meget detaljeret markkort, hvorefter markens enkelte delområder kan behandles individuelt med hensyn til udsædsmængde, gødningsmængde og plantebeskyttelse. Markkort til styring af udsædsmængden, gødningstildelingen og plantebeskyttelsen kan via chipkortet overføre data til traktorens redskabscomputer. Til differentieret udsædsmængde har Fiona maskinfabrik såmaskiner, som er udstyret med en trinløs variabel gearkasse. Udsædsmængden er på forhånd indlagt på PC'eren i en markplan og reguleres derefter automatisk ved hjælp af traktorens redskabscomputer samt GPS-modtageren monteret på traktoren. Med dette system er det muligt at ændre udsædsmængden efter behov. Herved opnås en jævn plantebestand, og man undgår problemer med uensartet fremspiring. Varieret gødskning i den enkelte mark er et af hovedelementerne i differentieret markstyring. Bagballe har sammen med Thousrtrup Overgaard udviklet Kalibrator 2001-computeren, som gør det muligt at udføre en differentieret tildeling af kunstgødning. Positioneringen foretages også her med GPS. Kunstgødningen udbringes efter en
gødningsplan baseret på markudbyttekort, jordbundsanalyser og pågældende afgrøders behov. Derudover er vejen åbnet for en behovstilpasset gødskning, så hver kvadratmeter af jorden får netop den gødningsmængde, som planterne har behov for. Dette er både i landmandens og miljøets interesse. For sprøjteførerne er det også vigtigt at vide, hvor i marken ukrudt eller andre skadevoldere er dominerende. Derfor er den stedbestemte registrering af ukrudtsfloraen og forudsigelsen af plantetæthed via udbyttetal nødvendig information for korrekt tildeling af plantebeskyttelsesmidler. Hardis marksprøjtecomputer regulerer sig således hurtigt ind på den ønskede udsprøjtningsmængde. Det moderne landbrugs driftsmetoder er i høj grad baseret på udnyttelsen af højteknologi. En stor viden om såvel teknologi som forholdene i landbruget er basis for elektronikvirksomheden Thousrtrup Overgaard. I samarbejde med såvel danske maskinfabrikanter som Landbrugets Rådgivningscenter i Skejby har firmaet udviklet de nødvendige tekniske elementer i differentieret marktstyring. Godsejer Hans Dronningborg på Overgaard ved Bjerringbro har de sidste 2 år arbejdet med differentieret marktstyring og er derfor ikke i tvivl om perspektiverne i dette. Godsejer Dronningborg har kunnet opnå en besparelse på helt op til 20% på handelsgødningskontoen, uden at det er gået ud over udbyttet, og så har man samtidig skånet miljøet. Differentieret marktstyring er et af landmandens vigtigste handlingsparametre i fremtidens planteavl. Teknologien findes i dag. Kun fantasien sætter grænserne.